Anders Laurensen bliver født den 14. juni 1890 som den mellemste af en søskende flok på 11 børn. Fødehjemmet er en mindre landejendom i Fjell, sydvest for Abilå i Vestjylland. Hjemmet er en fattig hedegård. Faderen, Marius Laurensen, er født i 1850 og er ved Anders' fødsel 40 år. Moderen er født i 1854 og er 36 år gammel. Hjemmet er fattigt, og børnene bliver tidligt sendt ud at tjene. Anders starter som 8-årig som jorddreng. Arbejdet består i at holde kreaturerne ude af agerne. Årslønnen er beskeden. For uden kost og logi får han 8 kroner samt en daler i festepenge. Om sommeren går han i skole 1 dag om ugen, men lektierne skal han lære i det fri, alt imens køerne og fårene bliver vogtet. Men trods den sparsomme skolegang er Anders lærernem og viser gode evner i dansk og historie. En teoretisk evne og indsigt, som Anders senere i 30'erne gør brug af, når han hjælper andre med at skrive skøder, slutsedler og andre papirer af officiel karakter. De nyeste bøger skriver om de store zeppeliner, om Eiffeltårnet, som netop er blevet bygget, og om et Danmark, som ser helt anderledes ud. Allerede som 22-årig i 1912 overtager Anders sit fødehjem, efter at have arbejdet nogle år på gården som karl. Som ugift landmand fester han en husbestyrerinde. Det er Nielsine, som stammer fra Helmosedal i Temmering. Hendes forældre er Johanne og Hans Skrædder Hansen. Anders ser straks, at hænderne vender rigtigt på Signe, ligesom hun også hurtigt bliver klar over, at Anders ikke ligger på den lade side. Den gensidige sympati fører til bryllup i 1914, få dage efter udbruddet af 1. verdenskrig, hvilket også sætter sit præg på bryllupsfesten, i det flere må melde afbud, fordi de er blevet indkaldt. Signe er på det tidspunkt 19 og Anders 24 år. I de følgende år vokser børneflokken støt og roligt. Først kommer Anne, så Johanne, Marius, Hans, Svend Åge, Johannes, Svend Åge, Dagmar, Alma og Otto. Sådan er børneflokken, som kommer til i Abilå. Midt i 20'erne sker der noget, som sætter sit livslange præg hos Anders og Signe. En vækkelsesbølge når dem og bringer ofte de unge par ud på den lange vej over heden fra Abilå til Vinding for at høre pastor Fangel. Anders og Signe ser lidt strammere på Bibelens ord, end man gør hos Indre Mission. Og på et tidspunkt kommer det til et brud med Indre Mission. Og sammen med ligesindede stiftes det gamle budskab. Denne flok forbydes at tale i Indre Missions huse. Men Anders bliver hurtigt hyret som taler og fungerer som sådan ved talrige stævner landet over. Jeg udgik fra dig, og de har troet, at du vil udsende mig. Jeg beder for dem. Og natten står, jeg beder ikke for verden. Så de er altså folk, det nu han fået frelst bort fra djævlen og alt det skidt, og nu tjener de. Landbrugskrisen i 30'erne er hård ved mange.
og også Anders og Signe får den at mærke. I 1932 sælger de ejendommen i Abilå og køber i stedet Lille Pudal i Vildbjerg. Her kommer yderligere 2 børn og et plejebarn til, nemlig Niels, Martha og Vera. I 1934 sælger Signe og Anders Lille Pudal og flytter til Nejbjergvej i Temmering. Anders bliver daglejer på gårdene og får en hård dags arbejde, ofte 10-12 timer, får han 1 krone. Ofte får han også en kande mælk med hjem til familien. Der er således ikke meget for en husmor at klare dagen og vejen med, men Signe forstår at få meget ud af lidt, og børnene er altid rene og pæne i tøjet, selvom det kan være lidt slidt og lappet. I Temmering kommer yderligere 2 børn samt et plejebarn til, nemlig Ruth, Mathis og Bodil. Således kommer børneflokken til at tælle 14 egne børn og 2 plejebørn. Kort tid efter at være flyttet til Temmering bliver Anders ansat som kommunal vejmand. Et arbejde han passer med flid i 35 år. Da Anders starter i 1935, er der ingen asfalt eller brostensbelægning i sognet, men udelukkende godt 100 km sand og grusvej i en elendig forfatning. En tilstand Anders får sat skik på for få økonomiske midler. I starten foregår arbejdet med hestespand, skovl og trillebør. Inden Anders går på pension som 80-årig, har han været med til at asfaltere ca. 60 km vej. Anders er den styrende kraft i vejvedligeholdelsen, og når sognerådet kævler for meget om, hvor vejene skal repareres, reagerer Anders med at sætte skovlen op ad døren til kommunekontoret. En håndfast form for opsigelse. Men hver gang ender det med, at vejmanden bliver ansat igen dagen efter. I mere end 40 år supplerer Anders sin sparsomme dagløn ved at praktisere som klog mand eller dyrlæge. Ofte når Anders kommer hjem fra dagens arbejde, har Signe en seddel liggende med navne på dem, som ønsker hans assistance, og ofte bliver nattesøvn forstyrret af egens bønner. Utallige er de gange, han har hjulpet husdyr, som for eksempel ved at hælde en kande kaffe
i en kælvende ko. Sin store viden om husdyr har Anders ved at læse og afskrive håndskrevne værker om husdyr. Anders og Signes åndelige ståsted er til stadighed det gamle budskab. Og i samtlige disse travle arbejdsår, når dagens pligter er til ende, ja, så er Anders ofte i aktivitet til langt ud på aftenen, som taler og organisator, lige fra det vestjyske til samfundsmøder i København. Samtidig står deres hjem altid åben for møder og sammenkomster, og Signe forstår altid at skabe hygge og velvære omkring sine gæster. Midt i 50'erne står kirken i Tiphede foran at skulle have et nyt dige. Menighedsrådet er ikke i tvivl om, hvem man skal henvende sig til for at få det omfattende bygningsværk lavet. Kun én mand i sognen kan stable store kampesten op i et nøje tilrettelagt mønster. Og vigtigst, at grave mindst 1 meter ned i jorden, således at muren ikke bliver frostsprængt. Egnens bønder bringer stenene, og vejmanden går i gang med håndkraft, væbebræt og murersnor. I 1960 står muren færdig, og vejmandens initialer hugges ind i en sten. Vejmanden har hermed fået sig et velfortjent minde, der langt ind i fremtiden vil vidne om hans flid og sikre håndlag. I en årrække efter at være gået på pension, har Anders arbejdet med at passe Timring Kirkegård. Her hjælper Signe også ofte med. I 1974, da Anders er 84 og Signe 79, passer parret endnu cirka 40 gravpladser. Parret fejrer diamantbryllup i 1974. ...65 års ægteskab bliver fejret med krondiamantbryllup i 1979. ...70 års ægteskab, en hel menneskealder, markeres med et jernbryllup i 1984.
Anders og Signe nyder mange gode år sammen på Solsortevej i Temmering. Huset bygger de, da Anders er 78 år, i stedet for, som andre jævnaldrende, at flytte i beskyttet bolig. Anders planter træer på grunden for at give læ, og trods lidt tvivlende blikke på grund af hans alder, er træerne store, da han 19 år senere flytter derfra. Anders mister i 1985 sin trofaste hustru, Nielsine Lauritsen, i en alder af 90 år. Nielsine stedes til hvile på Temmering Kirkegård. Hun efterlader sig foruden sin mand, børn, børnebørn, oldebørn og tip-oldebørn. Efter nogle år alene på Solsortevej, flytter Anders som 98-årig i 1988 på det gamles hjem i Vildbjerg. Senere på året 88 flytter Anders igen, nemlig til Trehøje plejehjem, hvor han befinder sig godt. Den 14. juni 1990 fylder Anders 100 år og fejrer dagen på plejehjemmet om formiddagen og om eftermiddagen på Hotel Vildbjerg med familien. Dig selv med den herlighed, svivet mig ud af verden. Det var dine, og du gav mig dem, og det har holdt dit ord. Nu ved det, at alt det, som du har givet mig, er fra dig. Til de ord, som du har givet mig, har jeg givet dem. Og det har modtaget dem, og erkendt i sandhed, at jeg udgik fra dig. Og det har fået, at du har udsendt mig. Jeg beder for dem. Jeg beder ikke for verden, men for dem, som du har givet mig. Til det er dine, og alt mit er dit, og dit er mit, og jeg er herliggjort i dem. Oh,
I 1991 fylder Anders 101 år, og avisen skriver på dagen: Anders Lauridsen er trods sin høje alder frisk og rørig. Han har en god hukommelse, og humoren fejler heller ikke noget. Ja, det er jo noget af en stamtræ, du har der deroppe. Der er mange børn. Der og lige stand i på der. Ja. Og han tager billeder af det gamle hus i Timringen også. Han tager billeder af det nye hus i Timringen. Og han tager billeder af op på kirkegård i Timringen også. Han har taget billeder af nogle kreaturer også, for at du er jo dyrlæge også. Ja, det er svært. Jamen, der blev en helt skrivelse med. Ja. Der var så meget at fortælle om, at vi var nødt til at kunne tage lige lidt af hver ting, for ellers ville det tage så lang tid. Men du har jo også levet i mange år, så skal man jo også opleve meget. Jeg har lavet en stor stykke. Ja. En, hvor årstal og de navn der er hugget ind i. Ja, men det er da godt, at man også eftertiden også kan se, hvem det er, der har bygget muren, når man nu har lagt så stort et stykke arbejde ind. Ja, det er der står en råd til selskab. Ja. Fordi jeg laver møg. Den mur, den tager ned over skole, og bygger den op ned over skole. Og der står mor med, der vi fotograferer. Ja. Aha. Ja, den bygger op inde i skoleståret. Ja. Ja, det er jo møg til at sove råd, det er jo bare. Ja. Det må man nok sige. Men se, nu skal det gøre så mye for mig. Ja. Jeg har regnet med, at det skulle også lave så mye. Nej. Men det er jo der i TP, det er glad. Det er en skøn mænd at have for børn. Ja. Det er min far, han begyndte med den gang til det blev bygget, der blev hans navn lavet ned i mund. Ja. Det blev så bestemt. Ja. Det er godt nok. Helt i udlandet. Altså, jeg fik kors fra udlandet. Ja. Det er missionærer, der kom nu ud i landet, og der var jeg forbindelse med. Ja. Aha. Nå, så de skrev hjem også, ja. Hvad sagde du? Ja, de er så skrevet til de sølvbrødre også. Ja. Ja. Du har haft kontakt med mange mennesker, jo. Ja, det er. Ja. Jeg har været ved mange mennesker. Ja. Jeg har et stort omdømme. Ja. Der er mange, der kender en slags. Ja. Jo, når jeg skal begrave, så er der nok mange, der kommer og hele slummen for sidste år. Ja, det er det sikkert nok. Og jeg regner med at få en skøn begravelse. Det fik min far også. Det var en skøn begravelse. Ja. Ja. Jamen, det var snart skønt at få besøg af jer i dag. Ja. Nu. Ja, faren har været til en gang før i dag, ikke? Hvad sagde du? Faren har været til tidlig i dag. Jeg har jo vand Nå, jeg vidste, ja. for med, Ja. Ja, men så skulle vi jo lige forbi også og kigge på bygningerne her, huset her. Og så skulle vi jo lige nå ind og hilse på dig, før du skulle spise også. Ja. Ja. Jamen, det var dejligt. Ja. Det var dejligt. Ja. Jo, jeg har en skøn liv. En rig liv. Ja. Nej, det er da
Jeg synes også, du ser så frisk ud i dag. Jeg er også frisk. Ja, du går og har det godt. Ja. Ja. Så er der ingen sag, jo. Ja.